7-4 gik jo forrygende. Der var lidt småskyderi heroverfra, og noget rimelig god movement fra mine kommandos, så nu har de måske rent faktisk en sky af chancer for rent faktisk at måske gøre sig gældende. Claus er næsten bare sød nok til at lade sin Viper blive stående. Viberfronten, der blev taget 2 mere. Det vil sige, der var en, der blev smadret, og den anden den er pænt nyttesløs, kan hverken flyve eller skyde. Anden skydning, der var fantastisk. Noget flammekaster over værft, som der lige gjorde nemlig på en kæmpe flok Guardians. Og noget andet flammekaster, som der blødgjorde nogle Dire Rangers, som jeg så efterfølgende dobbeltchargede med den der squad. Boys, som det lige der. Og de så i hvert fald godt løb dem ud over bordkanten. Så det var fint nok. Ja, så... Flamed med Guardians? Ja, det sagde jeg også. Okay. Min Guardians, de blev også flamed der. Så... all in all, tur 4. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Og mit velkommen. Yes. Vejlund lige fundet igen. Skyder mod Kældes Warboss. Og der sker så meget. Ingenting sker der. Wasteweapon flytter sig 12. Skyder alt hvad den har mod Orner og tager 2 ud. Fantastisk. Min Fire Prism tager, hvor mange tager den Kældes? Den tager 4 knobs. Den tager 4 undskyld, knobs. nej. 3 3 knobs. 3 knobs og en pengeboy. Ja. Yes, ja. sådan der. Så, man of the match. Og så har vi så de fine banshees, de tager, så er de 4 tilbageværende. 3 tilbageværende. 3 tilbageværende knobs, 4 wounds i alt. Yes. Så der er en, der afgår død, og de 2 tilbageværende har 1 wound hver. Og nu er de proper fucks. Så sådan med det. Super. Jeg fik gjort kul på Claus' Banshees. De er noget svært for ham, kun at tage et par stykker af mine boys. Før de blev kværnet af 3 powerclaws og noget big chopper. Så var det overstået. Viperfronten har jeg også fået gjort det af med. Først røg der 2 til min Lutas, og så tog min Deathcopter så der den sidste. Min elskede killercan har langt om længe regained movement. Lige tid til at kunne gå hjem. Og mine fantastiske commandos, de står derovre til at grumme ud. Så alt i alt tur 4, fantastisk. Yes. Tur 5, meget begivenhedsløs fra min side. Den blev blevet all out, full throttle fra Fire Prism og Wasteweapon. Så det var det. Look sad and say dough.